Vi er nu kommet her til Børglum Kirke. Børglum Kirke er bygget i 1937 af arkitekt Bertel Jensen. Som I kan se, så er kirken bygget af gule mursten. Det vil kendetegne også alteret inden for kirken. Vi vil nu rykke indenfor. Børglum Kirke er bygget i romansk byggestil, og som jeg sagde udenfor, så kan man se, at alteret også er bygget af de her gule mursten. Alterduen er kniblet af lokale kvinder og givet som en gave til Børglum Kirke i 1997. Som en gave var også givet en syvarmet lysestage, da kirken blev indviet i 1937 af provstiets præster, men lysestagen har måttet vige pladsen for Niels Helledis krucifix. Som altertavle her i Børglum Kirke er glasmosaikmaleriet af kunstneren Trok Madsen, og det viser Kristus med et lille barn. Og nu er det jo Palmesøndag, vi skal høre om i dag, og som I kan se, så er klædedragten på det her lille barn grøn, og jeg ser de her grønne palmeblade for mig. Rigtig mange mennesker kom til Jesus. Mange brød sig om det, han sagde. Nogen gjorde ikke. Rigtig mange mennesker flokkede sig også om ham. Palmesøndag, de skar palmeblade af palmerne og viftede dem foran ham. Hosianna råbte i et udråb, der betyder frels os eller bring frelse. Og man kan jo spørge sig selv, hvad er det for en konge, der skal frelse dem? Han kommer der ridende sagtmodigt på et æsel, på et trækdyrs føl. Er det en konge? Kan man spørge sig selv? Det er det menneske, som skulle opfylde profetien, den århundrede gamle profeti om, at der skulle komme en frelser, som skulle frelse verden, verdens frelser, som var for alle folkeslag. Vi kan jo se på glasmosaikruden, mens vi hører teksten til Palmesøndag. Jeg læser Palmesøndags tekst, og det er, som det er skrevet af evangelisten Matthæus. Da de nærmede sig Jerusalem og kom til Betfage ved Oliebjerget, sendte Jesus to disciple afsted og sagde til dem: Gå ind i landsbyen heroverfor, og I vil straks finde et æsel, som står bundet med sit føl. Løs dem og kom med dem. Og hvis nogen spørger jer om noget, skal I svare: Herren har brug for dem, men vil straks sende dem tilbage. Det skete, for at det skulle opfyldes, som er talt ved profeten, der siger: Sig til Sions datter: Se, din konge kommer til dig, sagt modig ridende på et æsel, på et trækdyrs føl. Disciplerne gik hen og gjorde, som Jesus havde pålagt dem. De kom med æslet og følget og lagde deres kapper på dem, og han satte sig derpå. Den store folkeskare bredte deres kapper ud på vejen. Andre skar grene af træerne og strøede dem på vejen. Og skarne, som gik foran ham, og de, der fulgte efter, råbte: Hosianna, Davids søn, velsignet være han, som kommer i Herrens navn. Hosianna i det højeste. Jeg hedder Anne Lindhardt Toft, og jeg er organist i Lykkens Storpastorat sammen med Søren Bundgaard. Her er vi på pulpituret i Børglum Kirke, hvor der står et orgel fra 1998, som er bygget af Jensen og Thomsen. Det er fordelt på 12 stemmer og på 2 manualer og et pedalværk. Jeg spiller en fugetta af Georg Friedrich Händel.